Over the past few years, I've been working as a goodwill ambassador for the UNDP to create awareness about the consequences of climate change. And the ice in Greenland works a bit like the canary in a coal mine. It tells us if it's doing well or if it's doing bad. And right now, it's not doing so well. Du sagde, du havde været her engang, og der startede isen lige der. Sidst jeg var her. Jeg kan ikke huske året korrekt, men der var det kun lige heroppe over. Så... Carsten, du sagde også, at det passer med, at Peter var her for 12 år siden og sådan noget. Ja. Der startede isen deroppe. Isen lå lige op, hvor du kan se den lille orange... Og så gik det opad. Så gik det bare opad. Det er jo helt vildt, at det smitter så hurtigt. Hvor meget er det? 81% af Grønland er ren is. Jeg mener, det er 1,7 millioner kvadratkilometer. 1,7 millioner kvadratkilometer? Ja. Det er meget. Det er meget. 10% af jordens ferskvand ligger frossen her. Som et lager. Jeg ved ikke, om du ved, hvor meget er det, man regner, hvis nu den smeltede helt? Ja. Hvor meget vil verdenshavene så stige? 7,2 meter. Ja, så er der sgu en del, der forsvinder. Holland og Danmark.